Ja, flot passerslag. Det er semifinalen i herresingle. Philip Hjort mod Carl Emil Overbæk. Og hvis jeg ellers lige kan se pointtavlen der herfra, så ser det ud som, at Carl Emil Overbæk må have vundet første sæt. Men så til gengæld er bagud. Er det 4-2, der står i andet sæt? Er det ikke rigtigt, der står 4-2 i andet? Jeg synes nok, jeg kan se. Det er lidt svært at se herfra. Jeg har ikke så lang tid, desværre, så jeg kigger lige kort på kampen. Kan der nogen få dueller? Det ser ud til at blive meget jævnbyrdigt. Jeg ved ikke, om den anden den er slut, fordi jeg kan se, at ham, der skulle spille den anden semifinal, han går rundt derovre. Så det kan være, at hans kamp er slut. Eller også er den ikke startet endnu. Ja, den anden semifinal, den er slut, og grund til den unge fyr, han så sådan rimelig glad ud. Det er faktisk, fordi han vandt. Det var Møller, der vandt over Sisgaard. Jeg ved ikke, hvor meget han vandt med. Men det kan vi finde ud af senere. Det ser det ud til, at vi får en 3-sætter her, men den, der får jeg altså ikke afgørelsen med, desværre. Ja, jeg tror, det er 5-2, der står. Så det ser ud som, vi får en 3-sætter. Men jeg har ikke tid mere nu. Vi fik da i hvert fald set lidt af kampen. Ja, vi får lige nu få bolde her fra tredje afgørende sæt mellem Philip Hjort og Carl Emil Overbæk. Vi kan se, at Philip Hjort har i hvert fald en klar føring på 4-1 nu. Ja, pres på Carl Emil Overbæk bagud 4-1 i tredje afgørende sæt. Men fører nu 15-0. Dobbelt fejl. Yep.
dårligt tidspunkt at lave to dobbeltfejl i træk. Så fik han da et point der. Ja, der er varmt i dag, så man skal lige tørre sveden af panden. Jeg tror, der er omkring 25 grader nu. Altså i skyggen. Men det er ikke skyggen det her, de står inde i solen. God forhånd der. Ja, 15-40, så er der to breakbold til Carl Emil Overbæk her. Chance for at komme på 3-4 i tredje afgørende sæt. Det ser ud til, at vi får endnu en maraton dyst her. Det er også når I spiller på ferie. Det er også spillet kæmpe. Jo, på ferie. Det kommer ind i morgen. Kom i lunge. Ja, er der ikke savegennembrud der? Flot lukning. 4-4 i tredje afgørende sæt. Pause. Ja, nu er den lidt yngre Carl Emil Overbæk ved at få et overtag. 30-15. Det kan godt være, fordi jeg kan sagtens gå til.
god forhånd der. Lige. Husk, der står 4-4, så den, der vinder næste parti, har jo en klar fordel. Den var ude, åbenbart. Så må der være fordel ude her. Det er det, man kalder en mini-matchbold. Fordel hjort, som nu kan bryde til 5-4 i afgørende sæt. Så er der brudt. Så er spillet her Philip Hjort, som er rigtig stærk nede ved baglinjen. Ligner sådan en typisk grusspecialist. Og han fører nu 5-4 i afgørende sæt på vej mod sin anden DM-finale i træk. Jeg kan fortælle, at den anden semifinal den blev vundet af den unge 18-årige Elmar Møller foran den noget mere rutinerede Christian Sigsgaard, hvilket var en lille overraskelse. Og en anden sikker sejr på 6-3, 6-1. Jeg fik ikke se kampen. Men jeg så Elmar Møller komme gående bagefter og så glad ud, så tænkte jeg nok, at han havde vundet. Var den inde? Jeg tror også. Det var den. Han har nogle gode passerslag, Philip Hjort. Har hele tiden spillet en rigtig god turnering. Jeg har set ham nu i 3 kampe. Den ene var så en dobbeltkamp, og han har spillet godt i alle sammen. Den var vist lige ude, var den ikke? Af 15. Oh. 30-15. Philip Hjort er meget tæt på DM-finalen her, hvor han i så fald skal møde den unge fremadstående Elmar Møller fra Aarhus 1900. Philip Hjort er fra KB. Lidt ærgerlig dobbeltfejl der. Ja, 30. Så er der matchbold. 40-30. Ja, i forhold til det DM er der jo ikke så mange tilskuere, men der skal der nok være en 60-70 stykker. Måske 80. Kan være, der kommer 200 til finalen. Den er ude.
Kampen lever endnu. Af 40. Og saven var ikke god. Skal jeg tjekke mærket, tror jeg? Så er der endnu en matchbold. Nej, kampen er slut. Jeg troede faktisk, at der stod lige der. Så vinder Philip Hjort alligevel 6-4 i afgørende sæt, efter at have været bagud. Det er tabt på første sæt. Og når man tænker på, at han også har slået den første seedede Johannes Ingildsen, så er det vel fortjent nok, at han nu står i sin anden DM-finale i træk. Og den 20-årige Carl Emil Overbæk skal jo nok få flere chancer. Og der er dejligt, stille og roligt. Og stille og roligt, det kan man ikke kalde det, Elmer Møller han er gang i. Han er altså gang i at brage sit navn ind på DM-pokalen og sikre sig den første guldmedalje i DM senior regi. Og to sæt og matchbold til Elmer Møller, som altså som bare 18-årig står her med en DM-titel for de voksne i hænderne, skulle jeg til at sige, i hvert fald bare en enkelt bold fra den. Og det er altså med en imponerende præstation igen i dag, uden antydning af nerver over at stå på et af karrierens højdepunkter. Må jeg selvfølgelig selv sætte ord på bagefter, men en stor milepæl vil det i hvert fald være for den tidligere Aarhus 1900 Skovbakken-spiller, nuværende KB-spiller, og vinde en DM-titel. Ah, og lige vente lidt nu. Han havde to matchbolde og en enkelt tilbage i denne her omgang. Det var altså Anders Grinderslev med oprindelse i Esbjerg, der vandt indendørs herresingle som KB'er, og nu altså en aarhusianer af oprindelse, men også repræsenterende KB'er, der står til at vinde udendørs. Og det gør han. Han drager forhånden ned bag Philip Hjort. En smukkeste måde at lukke en flot tenniskamp på for Elmer Møllers vedkommende. Der var ingen tvivl om udfaldet i det her opgør. Elmer Møller var den klart stærkeste spiller, præcis som han har været hele den her uge. Elmer Møller er den helt rigtige danske mester i herresingle 2022. Og bliver fortjent tiljublet og applauderet af i efterhånden pænt mange fremmødte tilskuere her i Aalborg Tennisklub. Stort, stort tillykke til Elmer Møller, der leverede en sublim og helt støbt præstation. Og man står med fornemmelsen af, at Elmer Møller han
om ikke er på toppen af sin karriere, så er han i hvert fald der, hvor at han stadigvæk kan spejde efter større vider end en DM-titel, og det gør han jo altså naturligt i international tennis, hvor han har spillet sig i top 1000 og uden tvivl i de kommende sæsoner vil forbedre den position markant. Spændende bliver det i hvert fald at følge Elmer Møller de kommende år. Det var en imponerende indsats, han leverede i dag. Og hvis han var lidt nervøs over at skulle spille den første DM-finale for voksne, ja, så skjulte han der altså særdeles godt, Elmer Møller. Ny dansk mester, altså Elmer Møller. Stort tillykke til ham. Det vi så har på programmet, som pressechefen i Dansk Tennisforbund, Thomas Hansen, lige annoncerede for tilskuerne, der er mødt fysisk frem her i Aalborg Tennisklub i dag. Det er jo altså finalen i herredobbelt, som vi også sender til jer her på Dansk Tennisforbunds YouTube-kanal. Det kommer lige til at gå sådan 5, 7, 10 minutter måske, før vi har den her. Det er kl. 13, så det var jo sådan, ja, det er nok ikke helt skævt med en 7 minutters tid, så har vi den klar til jer. Og det er altså opgøret mellem Johan Tinkelsen, Christian Sigsgaard, der skal op imod Carl Emil Overbæk og Oscar Brostrøm Poulsen. Det er de to topseedede par. Per Kolstrup-Winkel her ved mikrofonen hviler lige stemmen en anelse. Får en kop kaffe. I kan måske gøre det samme ud at nyde sommersolen en smule. Og så er vi altså klar til mere toptennis her fra Aalborg, direkte fra Aalborg Tennis Klub. Danske mesterskaber inden alt for længe.